Er det en bekymring, som du, Magnus Holm, deler? Ja, det er det. Jeg har også set analyserne, hvor danskerne i den danske befolkning bredt set i en meget høj grad efterlever og har et stort ønske om at efterleve både gode råd og også regler. Men det kræver selvfølgelig, at man kan følge med i dem, og at man også får kommunikeret det på en måde, så man kan forstå det. Det bestræber vi os i høj grad på. Der vil det selvfølgelig være lettere med den store hammer. Men den store hammer har vi jo lagt ned i skuffen og siger, nu har vi lidt mindre hammer, som vi altså finder frem de steder, hvor styrelserne opdager. Her er der en superspredningsbegivenhed, trend. Der er vi nødt til at slå ned. Og det betyder jo så, fordi vores mål er komme igennem den her pandemi på en måde, som er sikker for vores sundhedsvæsen, og vores samfundet er mest muligt åbent, så er der altså dele af samfundet, hvor vi er nødt til at indskrænke åbningstider og andet. Og derfor er vi nødt til at gøre det, men det er helt med på, at det er en stor kommunikativ udfordring for regeringen, og selvfølgelig også for vores styrelser. Jeg oplever, at danskerne over en bred kamp meget, meget gerne vil efterleve, fordi der er jo ingen interesse i en ny nedlukning, og ingen interesse i, at smitten skal løbe løbsk i Danmark. Så jeg anerkender præmissen i dit spørgsmål, men samtidig så er det altså en del af vores strategi, for alternativet, det er jo enten at lade stå til, og så går epidemien amok, eller at finde den store hammer frem nu, og gøre det, man gjorde efter marts, og det har jo også en meget, meget, meget stor omkostning her. Ja. En af midlerne kan jo også være den måde, man kommunikerer på, og når man går ind og kigger på de forskellige hjemmesider, der er, og man hører også mange beretninger om folk, der ringer til de forskellige numre, man kan ringe til, men alligevel ikke rigtig kan få klar besked om, hvad der gælder. Overvejer I at forbedre og opdatere den information, der ligger tilgængelig, så folk meget hurtigt kan orientere sig om, hvad er det så, der gælder lige nu? Det gør vi, og det arbejder der på, mens vi taler sammen her. Og det er helt klart, altså vi har en befolkning, der i foråret i den grad udviste det, som vi kaldte samfundssind dengang, altså virkelig tog tiltagene til sig og i den grad ændrede deres hverdag og skruede ned for de ting, der skulle skrues ned for. Så det kræver jo så, at hvis vi vil have det til at ske igen, så kræver det, at der er klar kommunikation, også klar telefonnummer og hjemmesider og andet. Det bliver der arbejdet hårdt på at få det lanceret. En sidste ting. Nu snakker du om test, og du nævner et nyt tal for, hvor mange test vi skal have på daglig basis. Men der er jo hele tiden meldinger om problemer med at få bestilt tid, lange køer. Det bliver nok lidt sjovere at stå i kø i det vejr, vi er begyndt at have nu. Hvad vil I gøre for at sikre, at når nu er det her smitteopblussen, at folk så rent faktisk kan blive testet og kan blive testet hurtigt og få et hurtigt svar? Ja, altså en del af det er jo at opgradere på kapaciteten, og når man følger tallene, jeg ved, mange danskere sidder og følger tallene hver dag for antal smittede, men jo også antal testede hver dag, så kan man kunne se, at vi uge for uge udbygger på, nu er vi altså over 50.000 om dagen i den seneste uge, og vi vil altså fortsætte med at udbygge vores testkapacitet. Hvis man ser på andre lande, så er Danmark det land i Europa, sammen med den lille stat Luxembourg, der tester suverænt flest per indbygger. Og vores mål er altså at udbygge det yderligere. Og så er det vigtigt, at vi inde bag systemet har hurtig adgang for medarbejdere i ældreplejen, medarbejdere i sundhedsvæsenet, så vi ikke får smitte de steder, hvor man er sammen med sårbare. Og også fast track for smitteopsporede personer og mennesker med symptomer. Og så dem med symptomer skal jo henvende sig til deres læge. Kan du redde på det for det? Det skal det selvfølgelig. Og hvis vi prioriterer også i forhold til svartiden, altså hvis der bliver indlagt på et sygehus og skal coronateste, så kommer svaret. Og så bliver man testet med det samme. Det er klart, så kommer svaret meget hurtigt. Dem, der har symptomer, skal selvfølgelig testes hurtigere end andre. De nære kontakter, altså hvis man har været i tæt kontakt med en smitte, så bliver man også prioriteret frem for andre. Så systemet, som selvfølgelig er belastet af den store efterspørgsel på test og behov for test, prøver jo inden for det at prioritere. Men der arbejdes hårdt på ude i kapaciteten. Ja. Men hvad er egentlig jeres anbefaling nu? Der er jo mange mennesker, som gerne vil testes for en sikkerheds skyld, og måske jævnligt gå ned og blive testet. Altså hvis man ikke har symptomer, og ikke mener, man har været i nærheden af nogen, som er smittet, skal man så lade være med at blive testet for ikke at skabe de her køer? Eller hvad er egentlig jeres anbefaling lige nu? Vi har nogle meget klare anbefalinger til, hvem der bestemt skal testes. Hvis du har symptomer på noget, der kunne være covid-19,
Så skal du teste, du skal undersøge, du skal vurdere, du skal isolere dig, indtil du har svaret på din test. Hvis du bliver ringet op af en af de dygtige medarbejdere op for Styrelsen for Patientsikkerhed for at vide, at du har været i tæt kontakt med nogen, eller hvis din smittestof begynder... Yes, jeg tror, pressemødet stopper 17.30. Jeg har ikke tænkt mig at sidde en halv time mere her. Optaget 37 minutter. Den splitter en ny del video hver 15 minut. 15.15. Så vi har 6-7 minutter endnu. Det er lørdag aften, jeg er lige ved at se en film. Og jeg tror, jeg vil lave en video efter det her, der hedder 12.900 subscriber på Monko TV. Den har lige fået 100 mere. Jeg har ikke så mange nye subscriber. Jeg har måske kun 100 måneder i snit. Men der er trods det svært for sådan en gammel mand. Og for mange subscriber, der er det. Det er kun de der helt unge YouTubere, som laver YouTube, der er rettet til de helt unge børn og unge teenager, som får mange 100.000. Det går an på, hvem man er. Men nu er klokken 19:30. Nej, den er 17:30. Det er ødelæggende for vores danske strategi. Den form for opførsel. Men jeg tror bare, vi stopper videoen her. Ved 45 minutter, det er om 7 minutter. Hvis det ikke stopper pressemødet her om 2 minutter. Det er sikkert for den enkelte, og heller ikke sikkert for vores håndtering af epidemien. Ja. Når nu fester er den her type af superspredningsbegivenheder, hvorfor sætter I så egentlig grænsen ved 50, og ikke eksempelvis 0? Ja, så er det jeres anbefaling. Ja, altså vi har kigget meget nøje i tallene, og grunden til, at vi anbefaler at gå ned på 50, det betyder, der er rigtig meget på, at det faktisk er et tal, hvor vi ved et vist smittetryk faktisk kontrollerer superspredningsbegivenhederne. Så det var derfor, vi anbefalede det først i Storkøbenhavn og sidenhen også på landsplan. Og det er så det, vi også vil forvente at se effekt af. Nu kigger vi så også på de store forsamlinger op til 500. Men det er klart, det ligger også i værktøjskassen, hvis vi ikke får kontrol med epidemien og superspredningsbegivenhederne. Med alle de mange tiltag, som vi har, hvor det her er en af dem, så ligger det bestemt også i værktøjskassen at kigge på, om man skal lave samfundsstørrelsen endnu mindre. Du nævnte, at dagens smittetal på 678, det jo er, jeg ved ikke, du selv brugte ordet rekordstort, men understreget i hvert fald, alvoren i det. Men hvor sammenligneligt er det tal med de tal, vi jo kender fra marts og april, hvor antallet af test var en brøkdel af dem, der testes dagligt i dag? Ja, præcis. Altså, de testtal, vi har fra begyndelsen af marts måned, der sidder forskere stadigvæk og analyserer, og deres bud er jo, at der var et meget, meget markant stort mørketal. Mørketallet i Danmark er meget, meget lavere nu, netop fordi vi har så stor en testkapacitet, der tester så mange. Stor del af vores danske, de tester jo altså 5% af den danske befolkning på ugentlig basis, og det vil sige, at der er et lavere mørketal i dag, langt lavere, end der var tilbage i marts måned, så det er fuldstændig relevant. Hvis man så ser på de tal, vi kan sammenligne, for eksempel indlæggelsestallene, så den 11. marts, som jo var den store dag med pressemødet, der var der 10 indlagte for covid-19. Der har vi altså 101 indlagte for covid-19. Forskellen fra dengang og nu, det er jo netop, at vores strategi er at monitorere og følge smitten og bryde smittekæderne. Det er jo, man skal jo finde smitten, før man kan bryde smittekæden. Og det vil sige, den enorme stigning, der var i marts måned i antal indlæggelser, som jo kommer som en hale efter smittestigning. Vi ser en stigning, men den er ikke så stejl nu her. Og det er jo det, som er en vigtig forudsætning for, at vi kan stadigvæk holde epidemien under kontrol. Ja. Der var sådan lidt en trussel i din indledende tale. Du sagde, at hvis ikke smittetallet kommer ned nu, så bliver vi nødt til at gøre noget mere alvorligt i næste uge. Hvad kunne det være? Hvad er det, I går overveje? Men det er jo korrekt, at det er situationen i Danmark, som i alle andre lande, hvis man ser på de europæiske lande, hvordan smitten er. I nogle lande har den slået så meget rod, at der er store byer i Europa, som i øjeblikket er meget, meget massivt ramt, og man kan være dybt bekymret for, om de kan håndtere det, og hvordan deres sundhedsvæsen vil komme igennem den situation her i det her lange efterår og vinter, som vi ser ind i. Og derfor så også en klar besked. Det er vores allesammens opgave at få den her epidemi under kontrol, ligesom det var i foråret. Og ligesom det var i foråret, så vil den her regering gøre alt, hvad der skal til for at få det her land og det her samfund og vores sundhedsvæsen sikkert og trygt igennem epidemien.
Og det vil sige, at der er ingen lande, ingen sundhedsminister, ingen regeringer nogen steder, som vil sige, at der er våben, som man endegyldigt lægger fra sig. Alle våben kan stadigvæk blive bragt i spil for at få vores samfund så sikkert og trygt igennem. Og vores mål er selvfølgelig så åbent som overhovedet muligt, arbejdspladser, uddannelser, så åbent som overhovedet muligt, mens vi har en pandemi, som også er i Danmark. Ja. Men det er sige, at det kan være den fuldstændige nedlukning, vi kan se frem imod, hvis ikke der sker noget? Jamen, så er vi lidt ude på det hypotetiske her. Det jeg kan sige om det, det er, det vil være en stor fejltagelse, hvis man nu sagde, at der er nogle våben, vi ikke vil røre igen. Vi vil gøre, hvad der skal til for at holde pandemien under kontrol. Og vi vil også gøre, hvad der skal til for ikke at skulle ud i en stor dansk nedlukning igen. Fordi vores mål er, at samfundet er så åbent som muligt, og så holde pandemien under kontrol. Men at afskrive sig nogle våben, det vil være virkelig uansvarligt at gøre på nuværende tidspunkt. Så derfor også til dit måske første spørgsmål. Jeg tror, der er rigtig mange danskere, som er måske forvirret og i hvert fald også træt af at høre om corona, og nu skal vi indskrænke igen. Det forstår jeg godt. Men vi har en global pandemi. Det er ikke noget, heldigvis, vi har så tit i verden. Det har vi altså nu. Og derfor så skal vi indrette os efter den, så vi kan komme igennem. Og komme igennem på en måde, hvor samfundet er så åbent som overhovedet muligt. Og så må vi altså bruge de små våben, og så justere og indskrænke og lukke ned på festerne tidligere, end hvad det egentlig er, end noget, vi bryder os om. Ja. Kåre Mølbak fra BCSI sagde i maj måned, at det var meget usandsynligt, at der ville komme. Yes, jeg kan godt lige stoppe videoen, inden at den splitter til en fjerde dag. Jeg har altså snart 14.000 videoer på min YouTube-kanal. Der er et vigtigt pressemøde, der er det, men der kommer flere af de pressemøder, der kommer sikkert rigtig mange, og den her pandemi kommer til at vare i flere år nu, og der er ikke nogen, der ved, hvordan det ender. Jeg vil bare lægge mig tilbage i min seng, og så vil jeg se videre på den der film, der hedder 12 Monkeys, som også handler om noget virus. Så det var ikke noget med det her at gøre, men det var den, jeg så i går. Jeg er faldet søvn til. Som er her. Jeg kan ikke huske, hvad den sådan helt præcis. Jeg har set den før, der er også en tv-serie her. Jeg tror bare, jeg lukker det her ned nu. Og det er så forsiden her. Men på mandag... På mandag rammer vi den første million døde her. Jeg vil også lukke den side ned her. Jeg vil også lukke ikke min Twitter. Yes. Men jeg ved ikke, om jeg kommer til at overleve den her coronavirus-pandemi. Jeg er jo svækket forvejen, og mine lunger har været svækket mange år, så jeg bliver ramt. Det kan godt være, at jeg har haft coronavirus før. Eller muligvis ikke, det ved jeg ikke. Men jeg er jo snart 1. oktober næste uge, jeg er stadig i live, og det er rigtig godt. Danmark er sluppet noget igennem den pandemi. Vi har jo ikke fået lagt vores sundhedsvæsen ned nu. Og det er jo det, vores regering forsøger at undgå ved at holde vores samfund åben under pandemien. Og så vælger de at lukke festerne og fornøjelserne ned først for at holde skole og uddannelse. Vores arbejdspladser åbne, det kan man jo godt forstå. Det var lidt mærkeligt at åbne festerne til 5 morgen, og så lukke alle folkeskoler og alle gymnasieuddannelser for at kunne feste videre til klokken 5 morgen. Yes, men nu vil jeg uploade det her. Yes, kort.